and we play deep ball. More or less, if we have 4, 5, 6 passes in the team, they are standing so high. We need deep runners, always want the ball. Understand? It's pretty, pretty simple. We have all the possibilities. Go out to there to fucking play and win the second half. All right, boys! Vigtigheden af kampen, den lå sådan hen over os, og vi vidste, at vi skulle bare gå videre for alt i verden, fordi der lå et gruppespil og ventede på os. Vi spiller ikke specielt godt derovre. Vi har ikke fået en fantastisk start på sæsonen, for at sige det mildt. Og jeg vil ikke sige, at vi forventer at gå videre inden. Det er en svær modstander, og ja, der har en vild historie. Hvordan skal der sparkes her? Hele flugt, og det er et håndemål, som de scorer stadig. Det må vi bare sige hatten af for Callum McGregor. Det led lige et knæk, men vi gjorde alt, hvad vi kunne, og kæmpede os tilbage og spillede ind i en rigtig, rigtig fin kamp, indtil at Aver så helt fantastisk udligner. Hold den fra sidst, og man vil! Og så går vi i forlænget spilletid. Jeg tror aldrig, jeg har set Rafael lave et mål før det. Men dejlig aflevering i vandet, der skal stå til Sværs, og bunden bliver det! Unge mennesker. Det var dem, som kom ind med den energi, med den power og med den tro på, at de ville gøre en forskel. Så at slå Celtic på hjemmebane med fyldt stadion, og Rafael han prikker en ind i overtiden, det var en vild aften. De er bare gået ind, og de vil dø for det der. Altså det kan tilskuerne mærke. Og så skabes der. Så skabes der kraft, så skabes der magi, så skabes der samhørighed. Altså, så har man det samme mål og samme følelse. Og når de der følelser begynder bare at eksplodere, det var jo det, der skete på stadion den aften. Så når man tager den der op, det er også derfor, jeg ikke engang refererer til det, når jeg tager den der op, ikke, så ved jeg, hvorfor at jeg elsker den her sport, og hvorfor jeg elsker at være her. Det var også i en fase, hvor vi var ved at bygge et nyt hold op, synes jeg. Det var tidligt på sæsonen, og så pludselig stå der og har slået Celtic ud. Både personligt, at det er mine gamle holdkammerater og gamle klub, betød det ekstra meget, men for hele truppen og for hele Midtjylland, at vi pludselig havde slået et rigtig godt europæisk mandskab ud og stod pludselig i et Europa-gruppespil. Jamen, det bliver jo en integreret del af at være en FC Midtjylland-spiller, at man kan tilbyde europæisk gruppespil. Gerne er den højeste karat, men som minimum Europa League, og det gør, at man kan tiltrække nogle bedre spillere, det gør, at tilskuerne, det gør, at sponsorerne bliver bare endnu mere tætte og sammensluttet omkring det, der hedder FC Midtjylland. Om det betyder alt for FC Midtjylland at vi, og for os som træner, og, altså have noget at spille for, have noget stil efter. Vi kan sælge spillere for større beløb, altså der er kæmpe synergier, det er voldsomme aspekter, og det ved vi jo godt. Det kræver noget, og det kræver voldsomt hårdt arbejde for os alle sammen, men det er jo derfor, vi er. Braga. Red Star from Serbia. Ludogorets. De her hold her, det er tre hold, som i hvert fald Røde Stjerne og Ludogorets, som er eminent i deres egen liga. Hvis vi tager en Røde Stjerne, som ikke har tabt 2 år på hjemmebane. Ludogorets, som har været 6 år i træk i et europæisk gruppespil. Så havde vi Braga som et top 4 hold i Portugal med. Jeg tror, jeg så en statistik et sted med, at de havde en opgørelse af deres værdi af spillere til 119 millioner euro. Vi ser os jo i 2025 som et hold, som skal kunne spille lige op med Braga og Røde Stjerne. Vi ser det jo ikke i 2021, at det var planen, at vi skulle gøre det. Altså, vi vil være bedre, end vi måske er. Vi havde en god fornemmelse af, hvad Ludogorets var for et hold. Vi huskede den fra halvandet års tid siden, hvor vi havde slået dem ud 1-0 på udebane op til Champions League-kvalifikationen. Så vi havde egentlig en rigtig god tro på, at det kunne vi også godt gøre. Og vi starter også super fint, og vi kommer rigtig godt i gang og får scoret en mål. Og her scoring allerede fra FC Midtjylland. Gustav Isaksen er brandvarm for tiden. 1-0 til FC Midtjylland, og den bedst tænkelige start, de går ind sig på deres europæiske kampagne. Det var sjovt at blive den første, der scorede i den her sæson. Men jeg tænkte ikke så meget over det. Det var mere, at vi bare skulle vinde den kamp der, så vi kunne få en vild start og en god start.
Sisto sætter Brumado op. Ja, Brumado kommer fint forbi Cicinho. Og Isaksen igen, der bliver sat op. Han er virkelig vist at være i Hopland. Dominerende. Vores defensiv var på et perfekt niveau i forhold til, at vi var afstemte. Vi gav ingen chancer væk, og vi skabte en masse. Så det var lidt irriterende, at på en tilfældighed, så formår de at score. Kom til en afslutning, den bliver rettet af, og så uha! Stor mulighed og scoring for Ludo Goretz. Udligning. Fuck the goal, boys. Fuck that goal, okay? But it's about concentration, hey? Very good. Keep it with you and Rafa. Nothing can come through you, okay? Keep it up very good. And you as well, talk as much as you can to him, okay? I want a bit more. I want a ball, better on the ball, better touches, everything, okay? But the ball, when he has the ball, Junior, when he stands, we need to give him. We need something to happen, okay? So you can... Well fucking done, okay? You're talking so much to Junior. It's fantastic. Uh-huh. It's fantastic because he knows exactly what to do. When you push it all over, so you have the wing back, oh no, the full back, then you just you just make Junior go. Enjoy, because there's loads and loads of possibilities. You can just play around. You can see on the sides. I promise you. And you're free. Yeah. Yeah. You can go out there under, or you can go up there. You can play. Okay. Rafa, you okay? You okay? Yeah. Yes. Yeah. Isaksen forsøger på egen hånd. Isaksen glimrende træk og fint bolden ind på tværs mod Pione Sisto. Pres for FC Midtjylland. Der er et par gode træk, og så en afslutning fra Evander. Ja, så med nedfaldet her. Afretning på, og en stor redning af Carlina. Man skal afgøre tingene, når man har muligheden, og vi fik desværre ikke afgjort tingene i den kamp, men jeg var også enormt stolt af, at igen på kort tid, så stod vi pludselig i et gruppespil og havde præsteret og havde udspillet Ludo Goretz på hjemmebane. Og gjorde, at vi fik endnu mere erfaring, især de unge spillere, der fik lov til at spille deres første minutter i et gruppespil. Men de var ligesom klar og havde ligesom stået manddomsprøven. Og uforløst er måske et meget godt ord, men frustration tog vi med derfra. Vi kunne se, hvor kynisk at det europæiske fodbold er. Vi er disappointed today, tomorrow, to meet them. 10:30, we are fucking ready for Sunday. All right, boys, well done. Mine forventninger var jo, at de var sindssygt gode, men jeg havde også nogle forhåbninger om, at vi godt kunne gå ned og drille dem lidt. Nu er jeg en lille smule uvidenhed omkring, igen, hvad er det for en modstander, vi møder. Spiller lige op med Sporting Lissabon og Benfica i den portugisiske liga, som vi så skal gå ned på udebane og vinde. Det var den forventning, der et eller andet sted var. We're prepared. There to play. There to play. There to have the ball. Everybody wants the ball. Everybody wants the ball all the time. Everybody wants the ball. We'll make mistakes, doesn't matter. As long as we talk and we try. Her en god pasning, til gengæld rigtig glimrende. Og en afslutning tidligt for FC Midtjylland. Ja, han kommer altså i god position der, Gustav Isaksen. Spiller egentlig en fornuftig kamp, giver ikke mange chancer væk, og kommer også foran på et straffespark på Evander. Og det er Kølitz. Evander bringer FC Midtjylland i spidsen. Her på den svære udbane i Braga. Lidt irriteret over, at vi ikke helt formår at løse vores presspil, kan jeg tydeligt huske. De voldte os nogle problemer, men igen, det er dygtige spillere, der spiller på et højt niveau, teknisk, taktisk, var de på det næste niveau, kan man sige, i forhold til fra Ludo Goretz-spillerne, så synes jeg, de her var bedre. Åh, de er i undertal 3-1. Og der, god pasning ud til Galeno. Olafsen hægter Galeno. Og så peger hun på pletten. Straffespark til Braga. Og den islandske keeper, ja, han gør, hvad han kan for at stoppe den her. Og her bliver han nappet af Olafsson. Stærk redning af FC Midtjylland målmanden. Ja, så vi tænker jo, da vi går ind til halvlejen, at vi skal blive ved. Undgå at falde i den der stemning, som der var, at der var virkelig gang i den. Man kunne godt mærke, at dommeren begyndte at hoppe lidt med på tilskuerne og hjemmebanens side, så og det bliver jo svært. Follow your fucking man.
Counterattacks against you, we have to follow a fucking plan. I don't care if it's you or if it's Junior who has to go all the way, but if you have to go, then we fucking go. Let us talk from the outside and go up in the fucking second half. Ready, boys? Come on! Men går ud til anden halvleg, også med tro på tingene, og vil egentlig gerne se, om vi kan gøre det færdigt. Men ud af det blå, så får de et straffespark, som er en lille smule tyndt, og så står det pludselig 2-1, efter at de også scorer på et afrettet skud, og så satser vi og har egentlig muligheder for at komme tilbage i kampen. Mahoney kommer ind og laver faktisk et rigtig, rigtig flot indhop, og skaber noget dynamik og noget revage, og vi er tæt på, Junior har, og Evander har store chancer, og vi får et rødt kort. Man ender så som bekendt med nederlag til 3-1, hvor vi satser. Fri chance nu til Braga. Mario González er alene. Olafsen, der spiller den klogeligt på tværs. Og her bliver de bare udspillet totalt til Midtjylland. 3-1 til Braga. Og det er faktisk den eneste kamp, hvor jeg tænker, at det var fair nok, vi tabte. Men det var en sjov kamp, og det var sjovt at møde nogle så dygtige spillere. Vi skulle alligevel kigge, hvad var der af positive ting, og alligevel er vi i måske 75% af kampen kunne spille op med et super stærkt hold for Portugal. Jamen det er jo til at tage med til vores tredje kamp i gruppespillet. Jeg forventer mig, at det bliver en svær kamp, hård kamp, fysisk kamp. Er det vind eller forsvind? Nej, fordi hvor har vi efter den her kampen, så er det 3 kampe mere. Så jeg føler ikke, at det er vind eller forsvind, men selvfølgelig har det været rigtig godt med 3 point. Det kræver, at vi ydmyger, det kræver, at vi går til den, og det kræver, at vi er dynamiske og har masse power og vinder vores dueller, fordi de kommer med en masse fysik, og det skal vi kunne løse. Yes. Det her, det var ved at være knald eller fald. Det var ved at være det tidspunkt, hvor vi skulle steppe ind i turneringen. Det var en af de her tidspunkter, hvor det var, at vi skulle vise, at vi ikke bare var der, men at vi var der for at vinde, og vi var der for at gå videre. Den første kamp mod Røde Stjerne var nok den kamp, hvor vi virkelig spiller bedst. De prøver at gøre det til en lukket kamp, de prøver at trække tiden, de prøver at gøre alle de europæiske ting, som vi ved, at et rutineret fodboldhold kommer og vil gøre. Og igen er vi jo voldsomt irriteret over, at de får et mål, som efter en dødbold, og bliver hældt ind i vores felt igen osv. Men det er jo igen læringen af, at vi bliver straffet hårdt, når det er, at vi ikke lukker kampen. Feltet på nye mulighed herovre til Ivanic. Og scoring af Røde Stjerne. Folk føler egentlig, at ham, spilleren, som løber ud med ryggen til vores mål, ikke kan svinge den ind, så jeg ved ikke, om folk lige slukker lidt af, og han hakker den så ind resolut. Dyr kommer tæt på, han virker til at være oplagt, og han virker til at virkelig vil investere i at komme med i feltet, og så skulle han have det at vide i pausen, og Dyr han leverede på den ordre, som han fik i sin anfører. Han bare går den direkte vej ind og afslutter Victor Lind, stolpe, og så kommer scoringen. Endelig lykkedes det for FC Midtjylland. Udligning i Herning. Man kan ikke sige, at han er vant til at score, men det var fantastisk at se, og så i så vigtig en kamp. Når en kamp pludselig står 1-1 i Herning, jamen, så ved de godt, hvad der skal til, og det er bare at lukke den her kamp totalt ned. Så den erfaring og rutine havde de selvfølgelig også, og spillede klogt og var egentlig tilfreds med udfaldet af resultatet, fordi kampen havde formet sig med, at de var virkelig under pres i store del af kampen. Yeah, so one luck in this European in a good season you have 9 points. So keep on. Good work. Jeg vil sige, at efter de første 3 runder var vi lidt presset og tænkte, at hvordan kan vi ikke have lidt flere point nu, end vi har. Vi synes egentlig, at vi måske var det andet bedste hold i puljen, og vi burde ligge der og vide, at du skal altså spille mod Røde Stjerne på udebane, som du nok skal ned og vinde. Du skal møde Braga på hjemmebane, som også bliver en hård ind at sluge, og du skal møde Ludogorets på udebane. Vi lønede det the hard way, og det var gode lærepenge.
Vi vidste jo godt, da vi tager til Beograd. Vi vidste jo godt, at vi skulle ned og vinde på et umuligt sted. Vi vidste jo godt, at vi skulle ned og vinde på et sted, hvor ikke nogen vinder. Altså, det bliver ikke nemt, det her. Man har hørt så meget om det stadion, at det var så vildt, og fansene var så vilde, men altså, vi prøvede at lukke det lidt ude. Og jeg mindes jo den der gang, som man har set på YouTube op til kampen, havde vi fået nogle videoer. Det regnede enormt meget den dag, så vi går ned i den her gang her for at komme op på banen, og de her vægge er jo med huller og sparker, og der kommer bare vand, det fosser bare ind. We're going for win. We're going to win. If we have a 1-1 in the end, 0-0, we go for the win. Vi skal være det første hold til at vinde her. Det var Bayern München, der gjorde det sidst, og nu er det vores tur til at skrive historie. Vi så kommer op på banen, og så står de her, der har der været en 10-15.000 mennesker på bagsiden og råber og er enormt fanatisk og aggressiv. Jeg får en lang bold af Joel, tror jeg, i dybden. Så går han i ryggen af mig og vælter mig, og så er der jo rødt kort. Vi gjorde alt, hvad vi kunne, og kæmpede og kæmpede og skabt kæmpe chancer også. Vandrer, der lige ligger den ind til Tone Sisto. Sisto kører ind. Sisto kan nå afslutte. Sisto! We don't get a fucking bigger chance. Have fun in there. Keep pressuring. Patience, patience, patience. We are stretching them out. We are fucking them up, and we are fucking winning, boys. Are we ready, boys? Come on! Det var bare en forløsning. Evander tager ansvaret. Evander! 1-0 til FC Midtjylland! Brasilianske Evander bringer gæsterne foran. Så var det dem, der skulle lidt fremad, og så fik vi helt vildt mange omstillinger. Altså, vi burde jo score til 2-3-4-0. Jeg kan bare huske, hvordan til sidst i kampen, i sidste sekund, tror jeg, at de har et hovedstød lige. Det var helt forfærdeligt. Der kommer indlægget, kommer ind til på Løssel, og så kommer lige forbi det midtjyske mål. Og så efter kampen, altså, så var det en forløsning, at vi vandt den kamp, og der var vanvittigt meget tro på os selv. Der fik vi følelsen af, ikke bare at vi kunne være med, men der fik vi også følelsen af, at vi kunne vinde det. Der følte vi også følelsen af, at prøv at høre, nu er der ikke nogen, der stopper os. Det er det, vi gerne vil, og det er det, vi drømmer om. At komme til at stå i de der kampe, som betyder noget. Sådan! Vamos! Sådan, boys! Nu har de ikke bare været tæt på, nu har de ikke bare spillet en god kamp, som de har gjort det i de tre første. Men nu her, der går vi altså ud og gør det. Er du klar, Daniel? Ja! Er du klar, Daniel? Ja! Det modner et hold enormt meget, når man har kniven for struben, og man så går ind og leverer. Nogle gange så går det ens vej, andre gange går det ikke ens vej. Den her gang, så lykkedes tingene. Så stå pludselig med 5 point nu, og stå i endnu en finale, det gjorde jo, at vi var ekstra motiveret. Obviously, if we want to do it ourselves, we just need to win. It's pretty simple. And here they go again. Now Jota aiming inside for link-up play, and then they go. In these areas a lot, assist zones. Det var en gylden mulighed, og igen, vi havde kniven for struben, og det er som om, at det her hold her, de formår oftest, når de virkelig spidser til, og man skal levere varen, så stepper man op, og når man så bliver mødt af sådan en wow-faktor, som det jo var, når man kommer gående ind, og man kigger ud på siden, og der så hænger en kæmpe supermand, og man kan bare mærke den flid og den energi, der er blevet lagt i, og giver os det rygstød, som der skal bruges. Langt indkast. Forlænget fint videre. Svirtenko rammer den i 2 omgange, og så er de tidligt i spidsen. FC Midtjylland brager først mod Braga. Dalsgaard løber så fra det bagerste område frem i området og skal ligesom komme bagfra, så de ikke helt har øjne på ham, og så får han flækket den helt fantastisk. Heldigvis så har jeg størrelse 45,5, så den røg hurtigt frem fussen, og,
at kunne prikke den ind til 1-0 og starte kampen på den måde og ligesom fortælle til Brage og til holdkammeraterne, at det er en vej, og det er altså mod sejren, og det var jo magisk. Oha, fin pasning her til Otta. Sparker fra spidsvinkel og passerer Løssel. Og så desværre så sker der en misforståelse mellem Juninho og Paulinho, som går op på samme mand, og så er der ikke nogen, der følger hårdt sig ind i feltet, og så formår han bare kynisk at sparke den i lang hjørne, og det er jo der, man har håbet på, at han har ramt den dårligt, eller vi har haft nogen, der ligesom havde fulgt det løb. Det skete ikke, og så står det pludselig 1-1, og det var frustrerende at gå til pausen, hvor man egentlig følte, at vi skulle have været foran. At de så scorer der lige før pausen. Men det er det, der sker nogle gange, men i stedet for at fokusere på det, når vi går ud til pause, så skal vi fokusere på at bare gå ud og se, om vi kan få et føringsmål. Der er et eller andet med 3 minutter, for jeg tror, der går 3 minutter i anden halvleg, så har Isaksen gjort det til 2-1. Så bliver bolden bragt i feltet. Isaksen tager et kongeløb, og så står der 2-1 til FC Midtjylland. Jeg vandt også månedsmål på den, så det var en indlæg fra Joel, som hvor jeg lige har snedet mig ind bag to store midterforsvarer, så lige hætter den ind. Den måned. Her Isaksen. Vi har spillet helt fri. Isaksen 1-1 med Sar. Træk. Godt træk forbi Sar. Og så bonger han borgerlæggeren. Ellers en strålende aktion af Isaksen. Ja, altså, jeg tror bare, det er en sekvens, på, hvor det hele bare foregår på ren instinkt. Så der slår man lidt hjernen fra, og så bare dribler. Og så kunne jeg måske godt have brugt lidt mere hjerne i afslutningen, i stedet for bare hamre den på overlæggeren. Jeg tror, jeg lukker øjnene. Simpelthen bare for at ville høre det der jubelbrøl fra fansen, at nu er den gået ind til 3-1, og kampen sandsynligvis er lukket og slukket. Og jeg hører ingenting. Og så åbner øjnene, og så kan jeg bare se, at bolden har ramt overlæggeren, og målmanden har samlet den op igen. Går der jo ikke mere et par minutter, og så har Galeno så krøllet den op i hjørnet. Galeno forsøger! Et drømmemål! Fra at have været euforiske, så står vi pludselig med 2-2, og ikke ret lang tid tilbage af kampen. Og da han sparker den op i hjørnet, der står man derude og tænker, at det her det er simpelthen løgn. Skal vi nu straffes en gang til? Så ved man jo godt, det er simpelthen lidt skurken. Så jeg tænkte bare, det kan ikke passe. Nu bliver vi nødt til at rende op og score i den anden ende. Så da jeg samler den, så er det egentlig for at sige, at prøv, vi skal blive ved. Lad nu være med at tænke på det her mål her. Vi har stadig tiden til at komme tilbage. Så bliver vi ved. Og så bliver vi ved. Og så bliver vi ved. Dyre tager et dybdeløb. Jeg glemmer aldrig, at han kommer ned fra venstre vingbak. Så hamrer han over. Så får vi et indkast. Så får vi et indkast mere. Så bliver den hættet ind igen. Og så får vi så det her straffespark. Jeg får kuldegysninger nu, fordi den der oplevelse af og forløsning af, at vi et eller andet sted får som fortjent. Og så er det efterfølgende historie, at det vand, der han har is i årene og putter den stille og roligt over i den ene side. Og så bliver det jo kæmpe jubelbrøl på M2 Arena. This is how legends are made. Og med den sikre eksekvering, Ivan, der gør det igen på straffespark mod Braga. Og det her, det er et helt stort livline i kampen om Europa League-billetterne til foråret. 3-2 til FC Midtjylland. Og det var det, vi drømte om, og det var det, vi snakkede om inden kampen, vi skulle give os selv muligheden for at få matchbold. For vi vidste jo, at vi skulle vinde de sidste 3 kampe for at gå videre. Nu stod vi der altså. So fucking happy! Oh my god! How fucking fun was it to play today? How fucking fun was it to be there? Because we fucking went forward. We fucking dared to play. We were fucking there. Og der begyndte tingene at sidre en lille smule, og det var en fed aften. Vi spillede for de kæmpe oplevelser. Vi spillede for at drømme om det der. Vi skulle møde Barcelona. Det var ligesom det, vi havde sagt til os selv, at give os selv muligheden for at møde Barcelona, som var dummet ned fra Champions League i Europa League, som symbol på, at det vi kunne opnå, resultatet i den anden kamp, skulle være uafgjort, så kunne vi med en sejr tage førstepladsen, som havde været. We need to go up. We need to talk about it. We need to really talk to each other. And from the back, Dalle, Lille, Paolo, Juninho, talk.
I want to hear him say something. It can be in Portuguese, it can be anything you want. Go up, whatever. We'll at least learn to that. Go the fuck up. Yeah? Okay? Okay. Alle var 100% klar og var klar til at give den maks gas og give sig selv 100% ud på banen. Jeg tænker også, at vi skal sende 80 runder på ned på bunden. 80 runder hvad? 80 runder til de nedrejste. Der er 4 baner, man. Hvem så er du? Hvem må de finde til derefter? People have been whining too much. If you want to say something to them, they can feel that we're supporting each other every fucking time, even though we make mistakes. We are the fucking fun footballers, okay? We're the fucking fun foot every time. So please go at them. Be supportive from the beginning. Last bit, boys. Please. Go out there, hook, show who the fuck you are, and get the fucking win for us. Come on, boys! Jeg tror, der er gået 35 sekunder, så rammer vi stolpen første gang. Fint bold ud til Joel Andersen, tidligt indlæg, og derovre i bagover var der ens fri mulighed. Og det var en af de store chancer til Dyr. Efterfølgende får Pioner en kæmpe chance også. Jeg skal bare en udfordre direkte på sin mand ind i feltet. Ja, han kommer også fint ind i feltet. Vi trækker forbi Værstorm, og der er det tæt på en ny. Stor, stor mulighed, der skal omsættes. Ja, pladsen nede bag bakkerne. Dyr med hjørnesparket. Og der igen en stor, stor Midtjylland chance. Charlis. Og efterfølgende igen, der skal vi have straffespark. Så vi gør alt, hvad vi skal. Vi får alle de chancer, vi skal i den her fodboldkamp. Og der kan jeg huske i pausen, at folk er lidt frustrerede. Folk er lidt, er ikke nede, men er irriteret over, at vi ikke har formået at kapitalisere, at vi ligesom har været så dominerende i den første halve time. Okay, boys, listen up. The first 30 minutes was fantastic. Last 15, you were lacking energy, but also because you were struggling massively in the middle. You were 3-2 more or less all the time. That meant that we need to do something differently when we're in periods of the game where we're not total control. So we put in Junior, you're going in here, yeah? You're going in the middle to take that number 6. Release all the energy now for 40 fucking 5 minutes. When we score for 1-0, we go for the second. Don't fucking stop playing. Don't stop attacking. Alright, boys? Fucking keep attacking when we score the first one. Okay? Patience. We will get the chances. 100%. Vi havde leveret, når kniven virkelig var for struben. Og nu var kniven så sandelig også for struben. Vi skulle bare vinde kampen, og vi havde alle muligheder. Flere folk går sigt efter derinde. Paulinho over mod Isaksen. Ej, nødvendig. Evander begynder også at komme mere på bolden. Evander! Afslutning fra Isaksen. Andersson. Isaksen, det går helt igen. Det er Evander. Er rigtig tæt på en midtjysk føring her. Evander. Godt træk. Evander er langt ned. Evander. Men der bliver han der kantet, brasilianeren. Jeg synes, der er straffespark. Igen. Så ind med den midtjyske kaptajn nu. Stoppet af Gonsalves. Får Europa fint. Oj! Hvor er det tæt på? Kæmpe chance, og det er altså ikke en FC Midtjylland-spiller. Slutfløjt. Da han fløjter af, så er det jo bare en følelse af afmagt. Altså en følelse af at troen forsvinder, eller magien forsvinder. Eller, altså, det er ligesom om, at det er bare tomt. Det er som om, det bare gik sort, det hele. Altså, det... Vi har brugt så mange timer, vi har brugt så mange rejsedage, vi har brugt så meget energi
på at give os selv muligheden. Hvis den bare lige havde været en lille smule mere til højre, eller vi lige havde fået den der aflevering sat der, så vi havde scoret det mål, eller at dødbolden havde været lige i hovedet på mig, da jeg kommer ind, at det så blev endnu værre, at vi så misser førstepladsen, misser andenpladsen og ryger ned som tredje. Vel sagt med 9 point, som i 4 ud af 8 grupper i Europa League ville have været rigeligt til at gå videre. Det er fodbold, når det er det værste, og det er fodbold, når det er mest sort-hvidt. Det er svært. Hvor er det igen? Fordi I kommer herned. Tak for støtten. Ja, vi skal jo fucking score før, jo. Vi skal jo score lang tid før, jo. Der blev ikke sagt meget i omklædningsrummet og timerne efter. Helt seriøst, mand. Fucking helvede! Der var ikke noget, jeg kunne sige, som kunne få nogen som helst til at føle sig bedre tilpas. Altså, jeg skulle prøve at hive dem op. Jeg var så skuffet. Jeg kunne ikke sige noget, som sagde, okay, vi må videre. Ja, nu er det overstået. Hvis man er en lille smule mere nuanceret, så kigger man selvfølgelig på kampene, og man kigger på pointene, man kigger på vores præstation, man kigger på, hvem man har mødt af hold, og vi har spillet lige op med dem, og til sidste sekund havde muligheden for at gå videre som nummer 1. Fodbold er jo oplevelser. Fodbold er jo følelser. Fodbold er jo skuffelser. Glæde. Så det er afgørende for mig og for vores klub, når vi spiller en fodboldkamp som den der, hvor det ikke lige går vores vej. Det er jo et eller andet sted at lave en ny historie. Vi vil gøre alt, hvad vi kan for at levere i Conference League. En ting er at gøre det for Midtjylland, men en anden ting er også at skrabe så mange af de her koefficientpoint, som alle i hele Danmark snakker omkring. Vi glæder os da helt ekstremt meget til at spille Conference League og skal spille europæisk efter vinter. Vi har fået en spændende modstander, som er dygtig. Vi har jo set møde FC København over 2 kampe og tabte 1-2-1 og vundet 1-2-1. Vi er her for at vinde. Vi er for at skabe historie og være en del af noget, som er voldsomt. Det er det, vi glæder os over, og det er det, vi får lov til at være en del af. Det skal vi være ydmyge omkring. Det bliver en fed, det bliver et fedt forår.